du ikke en ring? Ja, den har jeg. Det svarte. Det lagde jo en penge på treningen på denne her turen. Det er jo godt gjort inn på revistukken. Vil du ha en puff? Nei, det er faktisk godt. Hvornår havde du tænkt dig at skal vente til ferie? 10 år. 5 år, 10 år. 10 år. Helst, jeg vil være så godt som muligt. Ja. Fordi jeg kommer ned. Jeg stiller mig derned, ja. Så er jeg der, hvis der er. Det kan være, jeg kommer derned 5 år, og så ja. Det kan jeg på. Ja. Jeg ligger lige lidt i hvert fald. Altså, nu har Clemens jo skaffet os en plads. Er det derfor? Ja. Det er Clemens skyld. Okay, Lexus. Well done. Hvor tid er det, Pico? Lige nu. Vi skal jo løbe lukket natten, da. Ja. Det bliver skøjt tid. Det skøjt vel. Der går lidt tid. Ja. 6 timer. Ja. Og lidt mere til. Og vi vil have et buffet ind imellem. Ja. Men altså, så nu slår mit lægge op. Så kan jeg godt lige tage en lille lur igen. Så er jeg klar. Vi kan stå i for det på brokket før. Ja. Nu se, hvad Jonas han finder på derude. Ja. Spændende sager. Hvad finder på? Det er den første gang, jeg møder ham, der siger han, at han er på natten, og jeg bliver fri. Åh, inden jeg kan se ham, der siger han ikke. Der er han meget done. Ja. Det er bare fucking stop. Han er jo 2 minutter efter, ikke? Ja. Og sidst, der var bare folk, der bare blev igennem, røg igennem de der brædder, og de brækkede bare til højre og venstre. Nej! Det er fucking sindssygt. Det var vanvittigt. Altså, den der bro, der er på 5. turen, så er der ikke mere bro. Så er det bare brækkede brædder, altså. Ja, Jonas, kom til Jonas! Og Jonas! Jonas! Kommer det danska laget som är 42 då, och då har det gått nu 8 minuter och 20. Nu är det så, Mårten, att det är några lag man gärna vill ha bakom sig. Smättringen är ju ett till exempel. De ska ut med ett tåg. Tågen som bildas, så kan man vinna mycket tid och man kommer med. Det var 5-4. Missar en sådan? Yeah. Turvings, det synes jeg. Turvings andre lag kom ind på 43 sponsorer. Ah, det var godt nok. Det var tungt. Der er ret mange steder, hvor under, ja, jorden den er ret stenet. Så der skal man lige passe lidt på anklen. Godt løbet. Ja, og vi har en chance til. Enten vi er 4. På morgen eller natten? Ja, på morgen. Okay. Åpne tur. Hvad? Vi måtte få noe tilbake. Ja, ja, præcis. Jeg synes du løb rigtig fint. Ja. Altså, reklamet det er det jo meget godt. Ja. Hvad var det, der var dårligt? Nej, altså, jeg bommer for mye inde i postene. Okay. Altså, jeg orienterer kjempebra, men så bare ser jeg ikke akkurat den der posten her. Så det bliver lidt noe? Ja, altså, jeg hopper jo fysisk over første posten. Okay. Og så snur jeg meg, så ser jeg skrenten, hvis jeg ikke posten her. Da er det neste skrent, så løper jeg videre og bommer. Ja. Ja, ja. Nej. Hvem skal vi løbe med, Oscar? Skal vi løbe med Tyrings andenhold? Tyrings andenhold? Ja. Jeg ved ikke, hvem der. Men det er den eneste, der er i nærheden. Det er jo... det er jo lidt et danske hold. Ja. Er det? Fuck. Oh, ja. Fuck. Oh, fuck. Nu skal jeg ned og have noget
vand og sove. Ja. Eller biler. Hvordan kan I starte den? Vi tager den lige her første gang. Ja. Jamen, den gik jo egentlig meget fint. Udover at jeg lige blev fanget på højre side af feltet. Blev du fanget på højre side? Jeg blev fanget på højre side af feltet, fordi det var, jeg var måske 100 meter fra startpunktet. Og jeg ville egentlig gerne have venstre rundt på mit vejvalg, så, men det var ligesom ikke rigtig muligt at pusse sådan. Men, så jeg endte med bare at løbe sådan lidt lige på, og så komme ud til vejen. Men altså, jeg tror, jeg var stadig helt nede fremme ved min gamle. De viste det på GPS her lige før, der lignede det, at det faktisk ikke betød sådan. Nej, jeg tror heller ikke, det var. Jeg tror, den gafling, jeg havde, vi var lidt bag nogle af de andre gaflinger. Jeg tror, hvis du havde en af gaflingerne til højre, der skulle du have været højre. Ja. Men hvis du havde en af gaflingerne til højre. Jeg havde den længt, eller tættest på vejen. Så jeg kom ligesom, jeg var lige sådan, og så sådan, og så ud på vejen. Så. Okay. Ja, så skulle du nok have været venstre, men ja, det var selvfølgelig, hvis man men ikke altså, krydse. Jeg kom til vejen samtidig med dem, der løb venstre. Ja, okay. Det var fint nok. Det var okay. Ja. Det var det. Det var det. Godt fortalt. Hej. Hej. Hvordan gik det? Ikke ligefrem succes, men kom igennem, og jeg løste nogle gode ting. Jeg elsker det, at jeg løb alt, hvad jeg kunne, og de kom bare forbi. Jeg har hentet nogle. Jeg startede også næsten til. Du startede noget, det er med damer. Ja, det var bare sådan, flyt jer nu. Ja, og jeg, sådan, jeg fik stoppet nogle steder, hvor folk var ude i bomber og sådan noget. Det er ikke rigtigt det her. Det tjekker jeg lige. Det var virkelig godt. Så fik jeg lige lukket sådan et helt felt ud i bomber, og så var sådan, nej. Og så løb jeg lige drømme. Jeg kunne ikke se et skid på det der kort. Ej, der blev lidt. Det ligner lidt. Jeg tror, jeg løb jeg sammen med. Hun var god, hende kom jeg i mål ligesom med. Ja, hun var bummede ret meget. Nå, okay. Stille sig op. Jeg så hende først til sidst. Ej, hvad ser det vildt ved? Ja. Okay, det er også altså sådan der. Jeg følte, at de var væk på sådan ingen tid, men det er langt op, eller udløb, kan jeg sige. Ej, det er sådan. Det er sådan. Så nu overhaler jeg nogen, og nu skal jeg sådan prøve at krydse over. Nå, fordi så skal du over i siden. Nu kommer jeg ud, så løber jeg væk fra de andre. Och Johanna sätter in där. Den är rent genuin. I Kisa är fortfarande med som fyra. Kalvar Raske, Andreas Irisi för Neuden. I Kisa fort team. Fyra lag och sen en liten lucka. Och här kommer Gemoto. 21 sekunder efter som sexa. Kisa också. Sen är Gemoto. Hallå. Ja, tack. Jag slår på lampen. Ja, det är okej. Fett, man. Ja, det gik godt. Ja. Og Linnea. Nej, det var ikke nice. Men altså lidt tom i starten, så... Ja, I færdig kom ind med et stort hul op, og egentlig også et halvstort hul ned. Det. Så tror jeg bare, at jeg klør på sådan selv lidt usikker til starten. Og så på et tidspunkt, så bare det flød på godt. Og så kom bare bagfra sådan en klynge, som jeg følte løb lidt stærkere. Så jeg tror bare, de har bummet sig væk, og så kom de bagfra. Ja. Så sådan den sidste del, så løb vi bare egentlig sådan lidt sammen der. Så det var fint. Det er 26 sekunder før et oppis. Det er veldig tyst med den. Ja, han stämplar vid Norra Norska! Hemma hela vägen! IFK Göteborg kommer att växla först utan att göra det bra Johan, för nu är han vid den sista kontrollen alldeles strax. Ja men... Jag hörde mycket dåligt.
Ja, det hovedet. Mike, jeg kunne overhovedet ikke koncentrere mig. Jeg havde styr på, hvad jeg ville til etteren, og så løber alle bare ekstremt meget udenom. Okay. Så gør jeg bare alt, hvad jeg kan for at komme op til den der gruppe, og så er mit puls bare alt for høj. Og så Cole Bauer, eller? Ja. Så fatter jeg ikke, hvor... Altså, jeg var 100% sikker på, at jeg vidste, hvor jeg gik hen. Så kost 3. Og så kommer jeg bare nedover, altså laver en eller anden parallelfejl og løber bare frem og tilbage på den samme sti 1000 gange. Okay. Nu går det nedad. Det kan være. Du er bare alene? Du står ikke nogen, eller hvad? Nej, ingenting. Så bummede jeg også det næste på sammen med en mand, og så var der endnu to, der kom fra mig. Ja. Så snart... Ja, du fandt et tog på sidste. Jeg fandt et tog, og så løb vi langt udenom på det første lange stræk. Ja. Og der følte jeg ligesom, efter jeg havde taget min gel, så fikrede det lidt bedre op i hovedet. Det virkede som om anden halvdel var ligesom kontrolleret, eller sådan, ja. Der kom lidt, der kom styr på det. Men jeg havde også, der var en god, der var en virkelig god ind i vores gruppe. Ja. Jamen, jeg har fået det sygeste asfalteksem, jeg har. Åh, shit. Det gør fucking ondt. Har du faldt ude på asfalten herude? Ja, der er sådan en forhøjning på vejen. Ja. Så jeg tog den bare og sådan med armen. Ej. Fandt med armen. Ja, kæmpet. Du har været sådan svinget lidt på placeringerne. Ja. Du var med på den første, så var du slet ikke med på den anden. Men derfra hjemme, der tror jeg egentlig, du har sådan holdt nogenlunde niveau. Ja, det er også min. Ja. Jeg læste overhovedet det kort på sidste langstræk. Jeg kunne bare ingenting. Altså sådan... Jeg ved det ikke. Altså, jeg hader, når jeg har sådan men også kan tage det som en lærertur. Ja. Du bliver også nødt til at rose sig selv lidt for at have stået det igennem. Ja, det var fandme hårdt. Jeg var virkelig glad for, at jeg tog gæld med. Det er jo en at have under bæltet sådan en landing. Ja, det tror jeg... Den der done that got a t-shirt. Og Niklas! Hvordan har du det? Jeg er lidt træt. Jeg klarer det. Ja, nej, men toren. Jeg bummede toren for meget. Det var faktisk en ramt ind. Jeg kom ligesom klyngen op. For en sjette tur op, og så tænkte jeg, okay, vi har styr på det, så havde jeg ikke styr på det. Nej, okay. Hvis man er lidt kogt op i hovedet, så kan man godt få 62-62. Så er du tilfreds med det? Så er tilfreds. De kæmper på de unge og gamle gutter. Så vi kunne godt have tænkt os at være lidt mere med i stafetten, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men jeg synes, det er rimelig hardt. Det lærker som om han ikke har sagt noget med det. Kanskje knappet inn lite grann, Duna, og... Det lyder rett optimalt. Kan man, var du en stjerne? Det tror jeg. Midt på. Altså, det var han jo. Han kommer ind og siger, at han har løbet. Pisse godt løb. Og det eneste fejl, han har lavet, det er at ryge op i en forkert slut. Hvor han bare lige løber over hinanden. Det er okay. Det er største fejl, det er bare, når der er kamera på. Ja. Så er det, at man... Der nedtoner han lige. Ej, det så rimelig godt ud, fordi midt på, så det ud, som om du nærmest ikke tabte teten på, imellem to. Du kun tabte 15 sekunder på de sidste 8 minutter. Så er det lidt, der bruger sig. Det er fandme i orden. Så når man ligesom prøver sådan en her på de sidste 8 minutter, der røg den af hovedet. Af det hele. Eller først, så skulle jeg faktisk bare stramme den her, når så gik. Så den ene gik op, den der sad hen over hovedet, så begyndte bare at hænge ned over, så tog den af og løb og spændte den rundt, og så gik der 1 minut, så røg fandt den her, kom. Det var fandme godt med. Det var sjovt. Ja, det var fint. Pist. Det er lidt lite snabbare på de stiger som er. Någon sekunds ledning med Ilse Stora Tuna. Ja, jeg skulle sige, at det er for en halv minut da. Fordi der var en radio, ikke var på. Og vi stod bare, fanden, det kan jeg ikke, hvis jeg det. Nå, men det ser godt nok ud, det her. Så, ja, det er fint. Det er rigtig godt. Var det godt? Ja, jeg laver lige sådan 1 minut, 1,5 minutter et par steder. Men ellers kan det lige en retning. Okay, du så meget godt ud. Ja.
Jeg vil ikke lave noget til sidst. Nej, men det er bare, vi vil råbe på den der høj. Den her, hernede, som bare er fandme svært. Okay. Der, men det er ikke fint nok. Jeg tog det bare lidt stille rundt. Det sidste der, sådan, jeg havde lige et par korte poster, hvor jeg rundt på det der bjerg der. Men det var fedt. Det føles sjovt at stadig løbe på en ting. Vi har snakket meget om top 100. Ja. Jeg snakkede om, det var ligesom et mål. Og da du lige pludselig var nummer 96 eller 97 eller et eller andet på den der radio. Nå. Eller TV-post eller radio-post. Det var der lige pludselig var du der ikke. Og så var du der lige pludselig på den næste, så Og det er tjekken Thomas Kriv der. Det er heller ingen dålig løpare. Han er världsklassløpare. Tack sådan. Han måste tappa huvudet lite grann här i svenskan. Det er fandme godt. Yeah. Jeg har en nyhed. Hvad er det? Vi kender ingen af dem, der skyder løbe med. Sofie, vi har også en anden nyhed til dig. Det gør du formentlig, når du kommer hjem. Okay. Så kan du fortælle os lidt om dem. Ja. Hvordan gik det så? Fucking dårligt. Fucking dårligt? Ja, sådan virkelig dårligt. Sådan enormt dårligt. Kommer bare til firen, der skal bare, altså det nemmeste stræk. Jeg skal finde ud til en sti, og så skal jeg dreje et par gange på sådan en sti. Ja. Jeg ender bare med at løbe over, altså så næsten tilbage til stævnepladsen. Jeg ved ikke, altså hvor fanden jeg ender henne. Du løber langt tilbage? Jeg løber en sti for langt. Okay. Og så aner jeg ikke, hvor jeg er. Nå. Det virkede som om, at du fik styr på det til sidst. Ja. Det gik og sådan fik bare kørt derudad. Ja, ja. Du holdt placeringen. Gjorde det? Nej, du tabte én plads, men ja. det var... udmærket. Der var langt op og langt ned til dem alle sammen. Godt, Holger! Mega snak! Du er sej! Sådan! Quest 3, der skyder jeg en del. Det var lidt træls. Og så resten af turen, det er mest bare fordi, jeg løber langsomt. Du er sej, man! Godt af, godt af. Det er med mig også, er det ikke? Eller hvad? Jo, jeg har forsøgt. Ja. Jeg tænker da, det ser da vildt fornuftigt ud. Hvad ligger vi nu? Det er 85. 85. Jeg synes nemlig, at jeg så dem støver. Vi har ligget sådan lige omkring der nu. Ja. Men der er jo bare, sådan nogle huller nu. Der kommer nogen, der løber lidt. Ja, men der kommer også nogen, altså 10. 10 tours, ja. Som har lidt samme rute. Det skal du godt nok, Holger. Det var okay. Jamen, det var okay. Ja, ja. Nu er vi ude på sigtturen. Det var mega fedt derude. Ja. Det var virkelig fedt derude. Vi har nemlig de her baner, så gik begge lakket. Vi er foran begge lakkerne. Ja, det har vi været lidt tid. Fordi de har nemlig IUF-præsidenten på sidste turen. Så det är en av de ordentliga bomarna där man är framåt den fjärde. Halle! Höldens! Mega god nymel! Sådan! Sådan! Stark? Ja! Virkelig godt gået. Jeg fucker lige lidt rundt i starten. Men ellers så begynder det at være okay. God lang tur. Ja. Sådan på en helt god dag kunne jeg måske have kommet ned på halvanden time, men jeg kunne ikke... Hvad løb du på? Det var 40. Sådan der! Stærk. Stærk. Jeg har vi et overblik over, hvor meget jeg smider og sådan noget? Ja, placeringer. Eller henter jeg? Du henter placeringer. Jeg føler bare derude, at jeg... Okay. Du går ud som 85. Det er kun den næste sidste og pre-runden, du tager på, sådan hvor det er. Man tænker, du har haft gået ud. Okay. Ja, det er fint. Du har, hvad hedder det, du har... Der var ham på begge lakken, som snart lige efter dig. Ja. Han er åbenbart, hvis du har du i togen. Altså hvad, han er væk? Ja, han løb godt. Nå, han løb godt? Ja, altså jeg løb lige med ham et stik af vejen. Han kan ikke skille. Han er bare lige... Ja, det er en post, og så er han væk ved 20. Ja. Men du så det også. Jeg så følte, at jeg smed på sagen, og jeg mødte sådan...
Nu prøver vi at kigge her. Nu er de 6 år. Hvad var hun? Tak, Sofia! Og Sofia! Det gik sgu da godt. Tak. Var det ikke fedt, men det var bare hårdt. Ja, det er hårdt. Stærk. Det var jo meget sjovt. Det var fedt. Stærk, var det ikke fedt? Ja. Vi var altså super tykke, når vi 500 år. Ja, vi kunne også se, at der var lyset i den år, så det var fedt med 9. Var det lidt slægt og fint, ikke? Jeg synes, vi bømmer indvendigt fra gangen, hvor vi ikke er sådan helt... Det er skabt. Især der er en for os, hvor vi bruger rundt, og så bliver hentet et andet tog på grund af... Ja, der er mange, der bømmer indløbende. Altså, det er virkelig ikke ved at se på nogle af de store. Ja. Det er du har muligt, det der tog, du løber rundt med. Ja, jeg ved, jeg sgu ikke. Tror du, du løber fra dem? Jeg tror også, du løber fra dem. Det er den. Jeg så det mange gange, fordi de hentede mig lidt ind i posten nogle gange. Ja. Men jeg løb hurtigere end dem, som nu på skien og sådan noget. Så hentede jeg nogle andre tog. Men... Og fedt. Ja. Dem. Det var fint. Ja. Det kan du faktisk godt være tilfreds med. Ja. Meget tilfreds. 15 placeringer har du lige nappet der. Tillykke med at genskabe holdet. På nyår kan du også, Simona, er det så? Det er inte vem som helst. Vad tror du om upplösningen här? Men se om den står på tollen. Nu tror jag ändå att Simona har hittat den. Men då är Tove redan 40 sekunder bort. Det är Moko. Nydalen är helt fel. Hej. Hej. Hvad så? Har du skadet dig? Nej, jeg er bare skadet. Bummen er stadigvæk. Det er sjovt, jeg troede, de havde 3 dage, så er jeg blevet skadefri på magisk vis. Det var du ikke. Du har hentet ret mange kvarter. Det gør fandme også ondt. Det er jeg glad for. Ja, sådan, jeg føler med det hofte. Vi har jo sat et antal skogsbukser. Men det var fucking sjovt, at vi var tænkt. Men jeg er sådan det. Det skal jeg godt nok lige blive lidt bedre af. Tak, Marie. För Kinsey Wolmi är inte nere där på rakan. På den tionde lag. Var det godt? Ja, det var mega godt. Det var mega fedt. Det var virkelig hårdt. Fedt. Det var den rigtige vej, ikke? Ja, lige pluk. Du er like Pac-Man. 12 placeringer. Meget fint. Jeg nærmer jer top 100 nu. Ja. Prøver. Åh, det er vildt. Ja. Lavet. Ja, det er godt. Ja, det var fint. Du har også tæt lidt. Ja, jeg er også træt. Jeg er i virkelig dårlig form, Clemens. Ja, jeg slår hjem. Vi er lige skarpe. Jeg er meget skarp indløb. Der er rigtig mange udsendte poster, når du kommer op på de der høje. Der er hvad? Altså, når du kommer op på de der... Altså, posterne ligger ofte på nogle høje. Nogle gange, ja, så er der en, der står ved et stup, en, der står et hul, og en, der står en snus. Det er nogle gange med sådan noget 15 meter mellem højene. Så det betyder ikke, at det er helt ud af smule. Og jeg vil sige, at du skal ikke være bange, når du kommer ind i en anden gaffling først. Fordi det gjorde jeg nærmest. Det gjorde jeg rigtig mange gange. Men det er ja, altså mange gange, du skal ind igennem en anden gaffling for at vide over din egen. Der skal du bare ud og sætte dem. Mega godt, Laura, hele vejen! Laura! Hvor er du sej! Yeah! Det blev top 100! Inte har fått växa efter 55, så får vänta in. Vi kikar på det kort. Vi skulle bara kika på det kort. Boom! Ja. Det er godt. Lange sportsfri. Jeg tror ikke, jeg har løst i det lange stræk særlig godt. Hvad er det? Det er også vores fred. Du har løst missionen. Fuck det. Mission completed. Yes. Det er også foran mig. Sådan der. Men vi har sat jer til at gå i mål 11.54. Og klokken den er 11.54. 11.54. I gør vores fred. Mikkel Holger. Så får det. Nej, det er fire det. Men derfor. Ej, det er fint. Der er her. Det er ingen. Hvad ender I så?
100! Sejt! Jippet! Hvad blev I, Lotte? 9'er. Hun Ane fik Vendela til sidst der. Okay, men det var, jo, jeg så det, jeg så super mærkeligt. Ja. Vendela stoppede for tidligt. Så der var to spurtopgør. Står 1-1 på spurtopgør. Med TB eller hvad? Nej, men du havde et spurtopgør. Nå, ja. Ja, den tabte. Okay, Jens. Oh, ja.